Hvad betyder Istedløven for folket? De danske nationalliberale, et parti oprettet i 1847 af blandt andet Orla Lehmann, havde et ønske om at oprette et sejrmonument i Flensborg. De tysksindede i området syntes ikke godt om monumentet. De følte sig krænket i deres tilværelse som mindretal i det danske Flensborg. For at kunne oprette dette monument var det nødvendigt at samle penge fra borgerne. I donationstalen beskrev Orla Lehmann løven som et nationalt mindesmærke for de faldne krigere, der blev begravet på Flensborgs kirkegård fra Istedslaget. Løven skulle fremstille et symbol for kraften af folkets ånd, og det fælles våbenskjold for enes. Men løven var ikke kun et symbol for de faldne krigere. For tyskerne var den aggressive lignede løve, hvilket ansigt var rettet mod Tyskland, ikke ligefrem et symbol for venskab. Tyskerne syntes, at løven var et krigssymbol, som hver dag mindede om slaget ved Istad og deres tab mod Danmark. Nogle danskere holdt heller ikke ret meget om løven. De syntes, at løvens opstilling lignede en glad fest og ikke en mindehøjtidelighed. Hvad skete der med Istedløven gennem historien? Den 25. juli 1862 blev Istedløven sat op på Flensborgs gamle kirkegård. Hovedtalen ved afsløringen blev holdt af professor H.N. Clausen, og der blev sunget flere sange af Studentersangforeningen fra København. Istedløven blev til et symbol for den voksende nationalistiske danske identitet. Da de preussiske tropper kom ind til Flensborg, prøvede de sig at vælte løven ned fra den sokkel, og med det blev løven stærkt beskadiget. 1867 transporterede de preussiske tropper Istedløven til Berlin, hvor den først blev opstillet i tøjhuset og derefter i Kadettakademiet. I 1874 blev der lavet en kopi af Istedløven, som fik påsat en medaljon af Frederik Karl af Preussen. Denne kopi findes endnu, og den står i Heckeshorn ved Großer Wannsee i Berlin. Efter Tysklands nederlag i 2. verdenskrig 1945 blev Istedløven transporteret tilbage til Danmark, og den blev opstillet i gården af Tøjhusmuseet i København. Der stod den i mange år. Men så besluttede man med et enstemmigt flertal i Flensborgs byråd, at løven skulle komme tilbage til kirkegården, og den danske stat indvilligede i det. Samtidig med Istedløvens afsløring den 10. september 2011 åbnes en dansk-tysk udstilling på museet Museumsberg, som handler om løvens vej gennem historien. Her i baggrunden ser man Istedløven. Det er i dag den 18. august 2011. Den har været væk i lidt mindre end 150 år, og i dag kommer den altså tilbage.